Du lytter til Forfatter versus Redaktør. En litteraturpodcast, hvor forfatter og redaktør sætter sig ned sammen, drikker en drink og taler om deres udgivelsesproces. Fra alt det tekniske til alle de følelser, der er i spil, når man skal redigere og udgive en bog. Velkommen til podcasten. Mit navn er Malene, og jeg er redaktøren. Her med mig i dag har jeg en af mine egne forfattere, Jette Kjær Petersen. Jamen, Jette, vil du præsentere dig selv og sige lidt om dit forfatterskab? Ja, det vil jeg da. Mit navn det er Jette Kjær Petersen. Jeg er fra Midt- og Vestjylland. Jeg har udgivet bøger siden 2014, hvor jeg har 3 udgivende bøger inden for fantasy, og lidt forskellige noveller inden for noget gys og eventyr. Og jeg har også udgivet et digt i en digtsamling, og skrevet en artikel om fossiler inden for på sådan en moderne hekseside. Så jeg spreder mig lidt over flere forskellige ting. Ja. Ja. Jeg synes godt, man kan mærke din sådan, hvor vant du er til både gys og eventyr i rød og blå måneder også. Det er meget sjovt. Ja, selvom det er jo en urban fantasy og sådan lidt en ungdomsbog, vi har at gøre med dem. Ja. Men jeg synes godt, man kan mærke, at du har skrevet i de andre genrer også, ja. Ja, men jeg kan godt... Og den aktuelle titel... Ja. Du kører bare. Jamen altså, jeg kan jo godt lide lidt det der med at bringe lidt noget mørkt og noget gys lidt ind i mine historier. Også nu har jeg jo selv haft... angst inde på mit liv, fra at jeg var barn og så op i mine voksenår. Og der er jo egentlig mange sådan ting også, der kan være meget skræmmende. Så det der med sådan at dykke lidt ned i altså forskellige menneskesind, det kan jeg egentlig rigtig godt lide. Og så det der med at sådan tage fat i nogle myter og sagn. Og det behøver jo ikke altid at være, at væsenet er det onde. Fordi mennesker kan jo faktisk indeholde meget mere ondt, end måske det der overnaturlige kan. Ja, det synes jeg faktisk er næsten et af grundtemaerne i de her 2 titler her, som vi skal snakke om i dag, som jo er Blå Måne og Rød Måne. Vi snakker godt nok primært om Blå Måne, fordi det er jo den, jeg har været redaktør bag. Men jeg synes faktisk godt, man kan se, at der er lidt et grundtema i det her møde mellem det overnaturlige og det menneskelige, og hvem er egentlig det skræmmende. Ja, lige præcis. Og det er det, jeg har prøvet sådan lidt at lege lidt med, og egentlig synes, at det kunne være lidt sjovt, at man havde det her overnaturlige væsen, altså en varulv, som egentlig både lider af angst, og altså at det er en fyr, en dreng, fordi at drenge kan jo også sagtens have angst, og det er jo egentlig ikke fordi, at man kommer så tit ind på det, synes jeg, det er mest piger i bøger, synes jeg, der har angst. Ja, 100%. Det er ret overset. Eller i hvert fald underrepræsenteret hos drenge. Det er korrekt, ja. Ja, jamen, vi er her jo i dag for at snakke om Blå Måne. Og i anledningen af den bog, så har jeg tilladt mig at lave mig en regnbuecocktail, som jeg har gjort, fordi der er jo 3 forskellige farver, der er i. Der er rød, blå, og så er der også gul. Og nu ved jeg jo ikke, om 3'eren kommer til at være gul måne, men jeg siger bare, at det vil passe perfekt med den her drink, så... nu er der i hvert fald 2 af farverne, der stemmer overens der. Og så er det også lidt sådan en fantasy ungdomsdrink, vil jeg sige. Jeg tror, den blev i hvert fald brugt meget i forbindelse med den online fest, der var for Fantasyfestivalen under covid. Så den har sådan lidt en fantasy-baggrund der i hvert fald. Ja. Hvad var dig, Jette? Hvad har du stående foran dig? Jeg har simpelthen taget en helt almindelig kop kakao med, og det er fordi, at jeg bruger kakao igennem hele bogserien faktisk. Det følger lidt en af mine personer, og noget sådan lidt familierelateret.
Mm. Så det synes jeg lidt var oplagt at tage med i dag. Lad os snakke om Blå Måne her, og lad os bare starte helt fra begyndelsen. Hvor kom ideen fra? Hvad var ligesom inspirationen bag? Jamen, den første inspiration kom jo egentlig fra den gang, hvor at ulven ligesom gik over grænsen herhjemme i Danmark. Og man fandt den der døde ulv oppe i Thy. Det var allerede i 2012. Men altså, der gik noget tid, før jeg sådan begyndte at skrive nogle ting ned. Det var egentlig først i 2013, at jeg begyndte at skrive lidt notater ned omkring, og synes egentlig, at det kunne være meget sjovt, altså hvis man ligesom forestillede sig, at der var noget andet, måske mere farligt, der ligesom var vandret med ind, sammen med de der ulve der. Så det var egentlig den inspirationen der, og så har jeg jo selvfølgelig fulgt ulvedebatten, og brugt nogle af de rigtige ting, og blandet det lidt ind i historien. Mm. Ja, det var ret hit på et tidspunkt, ulvedebatten, og er vist også lige kommet op igen her for nyligt, tilbage i februar. Ja, det er der også. Der er egentlig gang i det hele tiden, synes jeg, fordi at nu har man jo også, nu er der jo kommet nogle unger og noget, og så er det spottet inde i en by og noget også, så ja, der er masser at tage fat i til de næste bøger også. Ja, jeg mener også, jeg kan huske, at i Rød Måne, der er et tidspunkt, hvor lidt af ulvedebatten viser sig en lille smule i, at jeg tror, det er Katarina, der snakker med sin far om det der med, hvad man skal gøre med ulven, hvor han mener, at de skulle tage ud og skyde den. Ja, og der vist er blevet sket et angreb på en hund. Ja, lige præcis, og bare grave det ned og ikke sige den til nogen. Men det er fordi, altså, jeg har tænkt sådan lidt, at jeg tager lidt af begge sider med. Både altså jægerne, som måske ikke rigtig vil have ulven her, og alle dem, der er imod, og så dem, der egentlig måske synes, jamen, hvorfor kan den ikke have lov til at være her? Så jeg prøver at holde mig sådan lidt neutralt, og så alligevel spille lidt på begge sider. Ja, udforske debatten lidt. Ja, lige præcis. Ja, det er også noget, det litteratur er godt til ligesom at se på en debat på en måde, hvor man kan tage lidt afstand til det, og se det på en fiktiv måde, ja. Og nu er det jo også noget andet end rigtige ulve, der render rundt her, så man kan sige, jeg tror også, debatten havde været anderledes, den rigtige debat, der havde foregået, hvis det var varulve, der var snak om, og ikke Jamen, det er rigtigt. Men jeg synes bare, det var lidt sjovt lige at tage fat i den ulvedebat, og så lige blande lidt overnaturligt ind i. Yes. Ja, jamen altså skridtet fra inspiration til at skrive. Du snakkede om, at der gik noget tid, før du satte dig ned og skrive. Ja. Efter du fik inspiration. Det gjorde det også, fordi at jeg havde jo 2 andre bøger, jeg skrev på. Og så har jeg sådan løbende noteret lidt forskellige ting ned, og også sat og researchet en lille smule i det ulvedebat, og sådan lidt forskelligt. Så det var egentlig først, da jeg var færdig med at skrive de 2 første bøger, jeg har udgivet i en anden serie, at jeg sådan rigtig begyndte at skrive på den her med ulvene. Ja. Ja, så, og det er jo så også, det er så den første bog, vi snakker om her. Ja. Hvor lang tid gik der fra første til anden, før du begyndte at skrive på den? Jamen, der gik jo nok nogle år, tænker jeg, før jeg ligesom kastede mig over den næste også. Ja. Var der nogen særlige, altså nu er der jo selvfølgelig inspiration at hente i, at der har været en etter, som havde temaer, der skulle skrives videre om og sådan noget. Var der nogen særlig inspiration til at gå videre i toeren? Jamen, altså, jeg havde jo selvfølgelig valgt, at meget af historien skulle foregå over i Rusland. Og det er simpelthen fordi, at derovre har de nogle meget store ulveflokke. Og jeg har været meget i tvivl om jeg kunne tillade mig at skrive en hel masse om Rusland, nu når at, alt det her med Putin og alt muligt har været op. Men jeg kastede mig ud i det alligevel. Og sådan ligesom undersøgt en hel masse historiske ting også, med Gulag og hvad der ellers har foregået under både Stalin og i den kolde krig, for at ligesom få noget inspiration til.
Ja, at der foregår nogle forsøg, og noget, man måske også kan bruge i sådan lidt mere krigsrelateret situationer, ja. Ja, nu er det jo heller ikke, fordi bogen hverken rød eller blå går berører Putin. Nej, det gør den ikke. Så ja, jeg kan stadigvæk godt forstå nervøsiteten. Der er lidt, det er lidt, man kan godt være lidt berøringsangst, når det kommer til den slags situationer, som jo har virkelige konsekvenser for mennesker ude i livet. Ja, lige præcis. Men det er jo heldigvis ikke noget, vi piller for meget ved her. Nej, lige præcis. Yes. Ja, jamen altså, det næste vi skal snakke om er jo så plotter versus pantser. Det der med friskrivning versus, hvor man ligesom sætter sig ned og plotter historien ud, før man skriver. Ved du, om du falder i den ene eller i den anden kategori? Altså, jeg er nok meget pantser. Men jeg kan godt se, når jeg nu tager fat i de her lidt større romaner, så bliver jeg nok nødt til, altså ligesom at være lidt plotter. I hvert fald have en grov tidslinje over, hvornår vil jeg fortælle hvad i historien. Og så har jeg det gerne sådan med, at jeg skal kende min start, og jeg skal kende min slutning. Fordi så ved jeg, hvad jeg skal skrive hen imod. Og så plejer jeg altid at lave lidt persongalleri og sådan noget, og hvordan de er i relation til hinanden, og sådan lidt, så jeg ved nogle ting, før jeg går i gang. Ja, så ligesom, der er nogle instrumenter at spille på. Det er ikke, fordi vi opfinder instrumenterne, hvor vi står. Nej. Altså, der er selvfølgelig mange ting, når jeg sidder og skriver, så kommer det sådan lidt til mig. Så der er jeg lidt pantser, men når man nu skal have det til at fungere i den virkelige verden også, så bliver man bare nødt til at have nogle ting, man ligesom har forudbestemt. Altså, ja. Det er meget sjovt, fordi jeg har jo snakket med et par forfattere om det her punkt nu. Jeg synes, det jeg finder mere og mere, det er, at i dag så er de fleste en hybrid version af de to sider, altså enten plotter pantser eller pantser plotter, altså de ligger lidt til den ene side, men har lidt en kombination af begge dele. Hvilket er meget sjovt, fordi jeg synes tilbage i sådan slut nullerne, tidlige her 10'erne og ting og så har det været meget sådan opdelt i, enten så var man plotter, eller også så var man pantser, og så sad man solidt i den kategori, men det er blevet mere og mere sådan, jeg er lidt det ene, og så lidt det andet, og så er det lige, hvad der fungerer bedst, og sådan noget. Ja. Jeg har også oplevet, at der er folk, der synes, der er stor forskel fra bog til bog. Altså, at der er en bog, der fungerer bedre som pantsing, og så er der en anden bog, som bare var nødt til at blive plottet ud. Ja, jamen, sådan har jeg det også lidt. Altså, hvis jeg skriver noveller, så det er ikke altid, jeg skriver noget ned. Altså, der skriver jeg bare teksten ud fra mit hoved. Altså. men de her store projekter, der bliver man næsten nødt til at have noget, man ligesom kan rette sig lidt efter. Men jeg har det også bare sådan lidt, altså jeg vil heller ikke gå ind og plotte alt for meget, fordi så har jeg det sådan lidt, så har jeg allerede fortalt det lidt, og så kommer jeg til at kede mig lidt. Altså, så der skal være lidt, at man kan sådan gå lidt på opdagelse i det, samtidig med at man sidder og skriver det. Ja, man er nødt til også selv at være underholdt af processen, ved ligesom at selv at opdage det også, mens man er undervejs, og lade karaktererne have et liv en lille smule. Ja, lige præcis. Ja. For de kan jo lige pludselig kan de jo fortælle noget helt andet, end man egentlig havde i hovedet, så det kan være meget sjovt. Ja, det kan de. Nogle gange så vil de noget helt andet, end man selv vil. Ja. Jeg ved ikke, om du har et eksempel fra enten Blå eller Rød Måne, hvor karakteren tog sit eget liv, eller? Ja. Jo, altså jeg har jo en af personerne, der kommer med lidt senere, hvor altså han er jo fuldstændig biseksuel, og det var egentlig ikke noget, jeg var klar over til at starte med, men han er bare sådan en meget åben person, og snakker bare frit om sex og alt muligt, så han var meget sjov at skrive. Okay. Ja, jeg ved godt, hvem du snakker om der, ja. Han er super spændende. Har nogle meget sjove kommentarer. Ja, det har han.
Jeg har også en fornemmelse af, at karakterer som ham også skal have lov til at udtrykke sig lidt frit. Hvis man bestemmer sig for meget i forvejen om, hvad de siger, så bliver det for pænt til dem. Ja, ja. Det passer Nej, ikke til. lige præcis. Ja. Og så egentlig sådan lidt sjovt, så har jeg jo modstykket til ham også i en mørk fyr, som er meget religiøs, så de har også nogle kontroverser engang imellem, som har været lidt sjov at skrive. Ja. Og der var, det tror jeg også en af de ting, jeg kan huske, jeg har rost rigtig meget for, var dialogen i det hele taget, fordi de to fungerer jo i en del af sådan en større enhed, hvor der er flere karakterer på spil og sådan noget. Det er din dialog imellem med de karakterer, når der først kommer den der holddynamik, var super spændende. Jamen, tak skal du have. Yes. Og da bogen så var færdig og skulle videre til udgivelse, hvad tanker gjorde du der så om det? Jamen, jeg skulle jo ud og finde et helt nyt forlag, fordi at jeg har de første 2 bøger, jeg har udgivet, er jo udgivet på et helt andet forlag. Men der var lidt problemer og overensstemmelser, så jeg skulle jo ud og søge på ny. Og det tog mig altså 3 år, før at jeg fik min fod ind hos Snebryd. Så det har været en meget, meget lang proces. Ja. Det gælder jo også lige om at finde det rigtige match mellem altså forlagets udgivelsesplaner og hvilke ting de leder efter, og også at det passer med, hvad man selv gerne vil med bogen og sådan noget jo. Ja, lige præcis. Det kan jeg godt tage lang tid, ja. Altså nu havde jeg den jo ude hos faktisk rimelig mange forlag, og der var også nogen, som egentlig gerne ville give den en chance og gav en god kommentar med på vejen, som jeg så kunne arbejde lidt videre med. Men ja, så valgte de jo alligevel ikke, at det passede åbenbart ikke helt ind i deres program alligevel. Så måtte jeg jo søge videre, og så var det jo, jeg så endte med at have 2 lige pludselig, der var interesseret i det her manuskript. Og så valgte jeg jo så at gå med Snebryd, hvilket så var meget heldigt, fordi at i mellemtiden så lukkede det andet forlag, altså så ja. Så havde man stået der med håret i postkassen. Ja, lige præcis. Ja. Kan du huske helt tilbage til dengang, fordi nu snakker vi jo Rød Måne her, hvordan det var at blive antaget så? Nu har du jo et par romaner, der er udgivet tidligere, og sådan noget, så du har jo prøvet det før. Altså, jeg synes jo, det var mega fedt. Altså, det var jo ligesom at finde et helt nyt sted, altså et nyt forlag og nye muligheder. Altså, ligesom at starte på en frisk, efter jeg havde haft en lidt dårlig oplevelse med det andet forlag. Så det var mega fedt. Altså, ligesom at få en ny chance og bare tænke, yes, altså. Yes, jeg har fundet hjem til bøgerne. Præcis. Sådan. Og det er jo så her, jeg kommer ind i billedet. Selve redigeringsprocessen. Det er jo heraf, podcasten har sit navn. Navnet kommer fra den her forestilling om, at forholdet mellem redaktør og forfatter godt kan opfattes som noget lidt adversarialt. Der er den her forventning og modstand indlagt i det en smule. Det er jo også en meget invasiv proces i sin essens. Du har skabt noget, og min opgave er at gå ind og lave ændringer i det. Så hvordan var din oplevelse af det? Jamen altså, jeg synes jo egentlig, at vi fik det der til at fungere meget fint mellem os. Altså, der var nogle lidt store ting, der skulle skrives om, som der godt kunne tage lige pusten fra mig lige en dags tid, eller noget. Jeg lige skulle gå og overveje det lidt. Ja. Men ellers så synes jeg, at det har altså været meget positivt samarbejde, at vi har haft. Ja. Så. Ja, jeg har været inde og udfordre dig en lille smule. Ja, det har du godt nok. Kan man godt sige, ja. Jeg synes ikke engang, det er så mange omskrivninger, vi har været inde i, som tilskrivninger næsten. Altså, det har i hvert fald været en udfordring, at jeg ligesom skulle skrive en ekstra karakter med ind i. Men det er lidt sjovt, for jeg havde jo selv tankerne om jeg skulle have ham med som en fortæller også.
Så bare... Det er måske derfor, at der har været... Så bare det, at du ligesom altså, nævnte måske, det, så var det lidt sjovt, egentlig. Ja, det er fordi bare det, at du har haft tanken om det, har måske lagt en god, sådan ligesom allerede tidlig grund i historien til at gå tilbage og måske tilføje ham allerede der. Det kan være, at det sådan ligesom er det, jeg har fornemmet. Altså, jeg synes i hvert fald, altså, at det gav god mening, ligesom at få ham skrevet med ind. Altså også, for eksempel hende, der nu er en af karaktererne, Katarina, der hun ikke blev alt for sådan en flæbende, ked af det type i bog 2, så man ligesom kunne skrive lidt andre spændende scener ind. Ja, fordi jeg kan huske noget af det første respons, jeg sender til dig, efter jeg har læst Rød Måne og har læst hele Blå Måne igennem og sådan noget, var netop i forhold til den her balance mellem karaktererne deri. Fordi vi starter jo med at have de her 2 POV-karakterer, hvor vi har Katarina, og vi har Alexei, som jo er lidt et navn, som nogle folk vil kunne genkende, hvis de har læst Rød Måne til slutningen, og andre folk, de må lige vente med at finde ud af, hvem det er, indtil de kommer lidt længere ind i Rød Måne. Men vi har de her 2 karakterer, og det var i det første manuskript, så var det alt, vi havde. Og der endte vi med at have lidt en action imbalance mellem de her 2 folk her, fordi Katarina endte med at være lidt relegeret til at vente til det rigtige tidspunkt i historien, før hun begyndte ligesom at tage action og begyndte at gøre noget i historien. Hun havde lidt plot med at skulle undersøge noget, men for det meste så var hun jo bare det, hun egentlig er. En teenage pige, der savner sin kæreste. Ja, lige præcis. Lige præcis. Så der var ikke så meget for hende. Hun havde stort følelsesmæssigt plot hos sig, men der var ikke rigtig så meget for hende at foretage sig på det tidspunkt der. Og derfor ender vi jo så med den her 3. point of view karakter, som jo er vores kære Tobias, som giver Katarina noget at lave. Det gør han bestemt. Hvis man kan sige det på den måde. Det gør han. Ja. Han udfordrer hende lidt. Han har jo... Det gør han, og han har alle mulige problemer, og Katarina, så som hun er, vil jo gerne hjælpe. Ja, altså både hjælpe, og så har de jo også sådan lidt haft nogle lidt skarpe vinkler til hinanden. Altså, de har ikke lige været hinandens bedste venner, så det skal de også lige se, om de kan slive lidt af. Ja, der er nogle konflikter, der lige skal følges til døren der, Yes. Og det var jo sådan en af de helt tidlige ting, vi snakkede om der, det var at tilføje den her karakter. Så der var jo en masse tilskrivninger, der skulle laves der. Jeg kan huske helt tilbage dengang, da jeg havde sendt dig den første respons, så går der noget tid, før du svarer igen, og jeg var sådan lidt bekymret på det tidspunkt, så har jeg givet dig noget alt for stort på ærmet nu? Er det for meget, vi skal ud i her? Men så vendte du jo tilbage, og så var sådan, at du var helt frisk på at forsøge at se, hvordan vi kunne få det til at gå op. Og så går der jo igen noget tid, hvor du ligesom har alle de her tilskrivninger, du skulle ligge og lave. Ja. Derved, før jeg ser manuskriptet igen. Lige præcis. Men altså, det er jo egentlig lidt lige til, kan man sige, når jeg nu havde forestillet mig nogle scener, hvor han kunne være med i. Så det at skrive det ind, var egentlig ikke det helt store problem, synes jeg ikke. Nej. Det gik også, altså, der gik noget tid, men det var jo kun fordi, der var så mange sider, der skulle skrives. Det var ikke fordi, at det virkede som om, at det var noget, der tog lang tid, fordi det var svært. Nej, det synes jeg heller ikke, det var. Altså, fordi jeg havde jo gjort mig rigtig mange tanker om ham. Og jeg havde også overvejet på et tidspunkt, om man bare skulle lave sådan en lille sidehistorie til selve serien. Altså, bare med ham. 100%, ja. Han er også endt som næsten en af mine yndlingskarakterer i hele historien, kan jeg godt afsløre. Ja. Jeg kan virkelig godt lide den lille, problemsopsøgende ja, han er en lille satan, en han er lille lømmel en gang imellem. Ja, det er han. Ja, og han tilføjer jo også en hel række tematikker, som jeg synes har været rigtig klædelige for bogen også. Vi har det her med
og det bliver jo også nævnt en smule i slutningen af, Rød Måne. Vi har det her, at der er lidt noget interessant i den dynamik, han havde med hans tidligere kammerat, Silas der, som vi heller ikke skal komme for dybt ind på, men han tilføjer nogle dynamikker ligesom i forlængelse af den relation, og hvordan han ligesom bærer det videre ind i historien. Så han er super spændende at have som kontrast ved siden af Katarina og Alexi. Ja, helt sikkert. Yes. Og derefter så meget redigeringen er jo så blevet at forsøge at balancere det, efter der er kommet en POV-karakter mere til, fordi det er jo heller ikke, nu er vi jo endt med et langt manuskript her i toeren også. Men det havde været endnu længere, hvis vi ikke havde taget den proces, der så kom bagefter, fordi der er det jo en balancesag med at finde ud af, okay, men hvor meget tid skal vi så rent faktisk bruge på de her forskellige ting, nu da vi har et helt andet narrativ, der også skal have plads til at være her. Så det var meget af det, vi lavede bagefter den her tilskrivning, var jo balancering, og så at finde ud af, hvordan det ligesom kunne passe sammen frem mod slutningen også. Fordi der skulle jo være en eller anden form for klimaks også. Det har vi også været inde og pille noget ved. Ja, det har vi. Hvor jeg måske også synes, at du udfordrede mig lidt der. I forhold til hele det her, jeg har jo gerne sådan med, at hver månefarve er et eller andet fænomen. Så jeg tænkte sådan lidt, altså hvordan kunne det lige passe sammen med den blå måne, og det jeg egentlig havde lagt ind i det, til det der kommer til at ske der i slutningen, og med et væsen, kan vi sige, som der er blevet forsket på. Så ja. Præcis, ja. Og finde ud af, hvordan det hang sammen med de særlige evner, der kommer med en blå måne. Ja, lige præcis. Så der udfordrede du mig lidt, men jeg fandt der en løsning på det. Altså, vi fandt en løsning på det sammen, synes jeg. Så, ja. Ja. Det synes jeg virkelig også. Jeg synes, vi er endt med noget, der er lige grufuldt og poetisk i mit hoved, vil jeg sige. Vi trækker noget af den forrige konflikt fra Rød Måne op, og så siger vi, okay, hvad gør vi så, hvis vi rent faktisk lader nogle personer, få afsluttet deres konflikt i forbindelse med det. Og så er det jo så, er det rent faktisk afsluttet? Det finder vi ud af. Ja, det er jo lige det. Det ved man jo aldrig. Det ved man jo aldrig, ja. Ja. Jamen, nu har vi jo snakket en smule om det, men var processen så invasiv for dig? Så jeg synes egentlig ikke, at det var så forfærdeligt igen. Altså, jeg synes, du har været meget sød hele vejen igennem. Altså, selvfølgelig har du da udfordret mig lidt, men det er jo også nogle af de ting, der gør det lidt sjovt, altså at redigere en bog, altså at se, hvordan at resultatet det bliver i sidste ende, og altså, at der bare er nogle ting, som måske kan gøre læsningen lidt langsommere, og det skal måske skrives ud, og måske vil det være passende at få en anden en ind, der ligesom kan peppe det hele lidt op. Altså, så jeg synes egentlig, at vi er kommet frem til noget rigtig godt. Ja, jamen jeg er 100% enig der. Og det føles heller aldrig på noget tidspunkt, som om, at jeg pillede ved noget, som jeg decideret ikke måtte, og tænker sig, at du har altid været meget god til ligesom og interesseret i, at ligesom ville diskutere de forskellige muligheder, vi havde, og hvad kunne vi så gøre, hvis vi gjorde sådan her, og hvis vi skruer på den sådan der, kan vi så nå frem til et andet resultat der. Så jeg synes, det har været rigtig givende, ja. Jamen, jeg synes heller ikke, vi har haft de helt store konflikter, hvor jeg bare har sagt, nej, det skal vi ikke pille ved. Nej. Det er lige det. Ej, vi havde jo, eller jeg fik jo prikket dig jo til dig sidste, hvad var det, Hjelmdyb Festival, om du lige ville tage mig lidt med et latexsværd, men ellers så har vi ikke haft nogen konflikter, nej. Jamen, det var så sjovt at prøve. Det var også meget sjovt, ja. Se der. Er der noget, du var bange for på vej ind i redigeringsprocessen? Nu har du et par bøger bag dig og tænker sig, så har man jo lidt forventninger til, hvordan tingene kommer til at foregå. Var der noget, du var bange for der? Det synes jeg jo ikke rigtigt. Altså, jeg var selvfølgelig spændt på, hvordan du var som redaktør.
Og så har jeg har jo læst en anden bog af en forfatter, der hedder Michaela Rosenkilde, som jeg rigtig godt kan lide. Og så fandt jeg jo ud af, at du er redaktøren bag, og så var jeg egentlig sådan lidt, wow, altså skal hun være redaktør på min bog også? Altså. Så jeg var faktisk meget spændt på, hvordan det ville gå. Ja, det har så været Picassos kyst der. Nej, det har været den der Congonato. Nå ja, sorry, det er, nu råder jeg rundt i mine forfattere der, ja, det er Michaela Rosenkilde, og så er det, Picassos kyst, det er Bodil Odde, det er rigtigt, ja. Og puha, nu må jeg håbe, de ikke sætter mig beskeder på. Sorry, ja, det er de første to forfattere, jeg også lige har haft inde i podcasten også, ja. Yes. Jeg har noget med navne indimellem, så roder jeg lidt rundt i det. Undskyld. Jeg kan godt kende forskel på jer. Den ene er en eventyrhistorie, hvor vi er over i Afrika, og den anden er en opdagelsesrejse, hvor vi er nede i Spanien. Der er stor forskel. Og år imellem også, at jeg har redigeret dem. Hold da op. Ja. Yes. Men jeg kan forstå, at der ikke har været så meget, du har været bange for på vej ind. Nej, det har der ikke. Altså, jeg har jo prøvet lidt af hvert. Jeg har jo arbejdet sammen med forskellige redaktører, og ved ligesom, hvad de kan finde på. Så og udfordre en lidt. Og det tænker jeg egentlig er meget sundt, at man bliver udfordret lidt som forfatter også. Så. 100%, ja. Jeg synes, de mest givende processer er oftest dem, hvor der skal ind og nørkles med det. Ja. Yes. Jamen altså, jeg kan huske helt tilbage fra da vi startede, at jeg noterede mig meget hurtigt, at manuskriptet havde super god karakterindlevelse, og det var super nemt at relatere til personerne og deres følelser, og at du havde et super solidt karaktergalleri, som toren jo har arvet fra etteren. Så jeg kunne godt have forestillet mig, at du måske var bange for, at vi kom ind og pillede for meget ved de etablerede karakterer og sådan noget. Egentlig ikke, synes jeg. Altså, fordi det er jo også det der med at få det bedste frem i dem. Det er præcis, ja. Sådan ligesom at jeg nu sagde, at Katarina, hun blev lidt sådan en tudetøs i toren, hvis vi ikke havde skrevet Tobias ind. Så ja. Ja, hun var meget ked. Hun havde også ret til, jeg kan huske en af de karakterer, jeg skrev, bare, Katarina har fuld ret til at være så ked af det, som hun er her, men vi kan ikke være i det så længe. Nej, lige præcis. Så meget tid, som vi bruger på det lige her. Det er vi nødt til at korte lidt ned på. Ja, og jeg tænker, at det er så fint, altså, at det endte med det, som det gjorde. Ja, og hun ender også med at være ret badass hen mod slutningen af bogen. Det gør hun. Altså, man må sige, at Tobias, han giver hende både grå hår i hovedet og udfordrer hende lidt til at prøve nogle ting, hun måske ikke lige havde tænkt sig. 100%, ja. Yeah. Jamen, har der været nogle kommentarer, jeg har givet, som du har tænkt, ej, det kan jeg altså ikke? Altså, der var jo lige det der med det væsen der hen mod slutningen, hvor jeg var sådan lidt, det ved jeg ikke rigtigt, om jeg kan, men der skulle alligevel lige lidt frem og tilbage, hvor vi snakkede om, hvordan man lige kunne gøre det. Og så synes jeg egentlig, at det endte med at blive rimelig godt alligevel. Og ellers så synes jeg ikke sådan, at du har været ond på nogen måde i dine kommentarer. Ja, man kan også sige, at det har måske også lige konfronteret nok at være sådan at snakke om det nu. Ja, så skulle vi nok have snakket om det noget tidligere. Ja. Altså, du er i hvert fald 100% fri til at sige, nej, det var nederen, hvis det er. Ja, men jeg synes vi har haft et meget godt samarbejde. Det har ikke været det helt vilde konflikter, eller hvad man skal sige. Ja, det var godt. Det er jeg glad for. Ja, jamen så kan jeg næsten sige mig selv, at at du har oplevet samarbejdet godt derfra af. Og det har jeg også. Ja, men det har jeg helt sikkert. Det har jeg. Ja. Når vi kigger tilbage på det, er der så noget, du gerne vil gøre anderledes? Nej, det synes jeg egentlig ikke rigtigt. Det synes jeg ikke, der Altså, jeg er rigtig godt tilfreds med det, vi er kommet frem til. Og synes, at historien står rigtig stærkt.
Så jeg ved da ikke lige, hvad det skulle være. Nej, jeg synes heller ikke, der er noget, som jeg gerne vil gøre anderledes. Jeg ser bare frem til, at den kommer ud nu. Jeg kan næsten ikke vente med at have den på hylden. Oha, jeg er godt nok også spændt. Alright. Ja, og så er det jo så her, vi snakker lidt om den forestillede læser. Og der er det jo så, hvor jeg spørger dig, hvem er bogen til? Hvad er det for en læser, der dukker op i dit hoved, når du forestiller dig personen, der læser din bog? Jamen altså, på biblioteket, der siger de jo, at den kan læses fra 14 år op, og det er jeg egentlig ret enig i. Og så tænker jeg også sådan lidt, at jeg kunne faktisk godt forestille mig, at mange lidt yngre kvinder, eller dem, der godt kan lide fantasy, altså godt kunne tage den op. Ja. Ja, jamen det er jeg helt enig i. Jeg ser også sådan lidt sådan sen folkeskole eller gymnasie, en ungdomsbog, men den har også nok af de der sådan gode grundtematikker til, at en voksen læser også sagtens kan være underholdt af at læse den, ja. Ja, fordi der er alligevel også nogle lidt voldsomme scener indimellem. Og der er måske også sådan lidt sex snak og sådan noget i, så jeg tænker også, at det er i hvert fald altså sen teen, sådan at den passer til. Ja. Altså nu vil jeg sige, som en person, der i en måske lidt for tidlig alder, og fordi vi havde adgang til det på folkeskolebiblioteket, har læst Jordens Søjler og ting og sager, så tror jeg også godt, der kunne være yngre læsere, som sagtens er modne nok til at læse den. Men jeg vil også anbefale sen folkeskole eller gymnasieniveau. Jeg tror, at efterskoleelev måske er der, hvor vi piker lige på hvor den ligger sådan solidt. Ja, det kunne det men jeg tror, der er mange, der... Ja, jeg tror, det er en bog, der har noget på hjertet og kan nydes af alle. Som sådan. Hvis man elsker historier om varulve og sådan lidt det overnaturlige element, og hvis man kan lide found family plot med et godt karaktergalleri, så vil man helt sikkert elske både 1'eren og 2'eren. Ja. Og så har bøgerne jo også lidt LGBT-tematikker, som dukker op undervejs. Så hvis man tilhører det segment, så, som jeg også selv gør, så vil man helt sikkert også synes, det er underholdende bøger at læse. Jeg synes bare, det var lidt svært at undgå altså LGBT, fordi nu har vi jo i bog 2 et sted, hvor man ligesom træner unge mænd og har mange unge mænd samlet. Så jeg tænker så lidt, at det kan nok ikke undgås, at nogle af dem ligesom har lidt indbyrdes intim forhold til hinanden. Det kan det nemlig nok ikke, nej. Og det er jo også, altså, vi lever jo i en spraglet verden med mange forskellige typer af karakterer. Så jeg synes kun, det er awesome, når der er karakterer, der fremviser forskellige segmenter af befolkningen. Jamen helt sikkert. Og jeg tager jo også lidt fat i det der med, at det der over i Rusland, at det ikke sådan er helt acceptabelt, som det er herhjemme i Danmark. Ja. Det er jo det. Ja. Jamen så hvad med læsesituationen? Er der nogen situation, som du forestiller dig, læsere godt kunne sidde med enten rød eller blå måne i? Så jeg tænker i hvert fald, at man skal have god tid, hvis man sætter sig med bogen. Den er jo rimelig tyk. Ja, det er lidt en dasse, ja. Og det er de jo sådan set begge to. Så god tid, måske sætte sig med en kop kaffe eller te i sin sofa, eller måske tage den med udenfor, når vejret det er godt. Og så bare hygge sig med det. 100%, ja. Jamen, jeg tror også, jeg er ret enig i det. Jeg tror, bogen nydes bedst som ferielæsning, og jeg vil helt klart anbefale den som en binge-bog, hvor man sætter sig ned og kommer godt ind i den nogle timer ad gangen. Jeg tror også godt, man ville kunne få god underholdning ud af at læse den sådan et kapitel af gangen her og der, men jeg synes, den nydes bedst som binge-læsning. Så tag den med ud i det gode vejr. Ja, ude på terrassen, ude i solstolen, med ude i hængekøjen. Og så kan man godt være underholdt af den i flere timer, ja. Ja, lige præcis.
Jamen, det er jo de sidste hurtige spørgsmål her, så de kommer her. Hvornår udkommer bogen? Det er jo så Blå Måne 2'eren her. En gang i efteråret. Jeg har ikke helt den præcise dato endnu. Bogen ligger inde på forlaget og skal sættes op og lige have det sidste gjort ved omslaget og sådan noget. Så, jeg ved det ikke helt endnu. En gang i efteråret. Ja. Ja, men vi skal nok sørge for at dele inde ved forfatter versus redaktør også, så når vi ved, hvornår datoen er, så folk kan begynde at glæde sig. Yes. Jamen, hvor kommer den til at kunne købes hen? Jamen, den kan i hvert fald købes via forlaget Snebryd. Og så tænker jeg, at den kommer op på de fleste af online-platformene boghandlere. Ja. Og du kan... nethandler. Ja, lige præcis. Og du kan sikkert også gå ned til din lokale boghandler, og købe den der igennem. Ja. Og indtil da, så Rød Måne kan også købes ved de gængse nethandlere, og den kan også lånes på biblioteket, ved jeg i hvert fald, fordi det var der, jeg læste den første gang. Ja, men den er på 50 biblioteker lige nu. Og så findes den som lydbog til svagtseende, og den er også blevet lavet til punktskrift, hvis der er nogen, der har brug for det. Hej, hvor dejligt. Ja. Er der nogle andre projekter, du gerne vil gøre opmærksom på? Ikke andet end, at der jo kommer en bog 3 på et tidspunkt. Nu skal jeg bare lige have sat mig ned, og så skrive videre på den. Ja. Har du noget, du gerne vil tease i forbindelse med den? Nu har vi jo ikke lige snakket om det her, men hvis du har et eller andet. Nej, så tror jeg kommer til at spoil alt for meget, hvis jeg gør. Okay. Vi nøjes med Blå Måne indtil videre her, så må vi se, om der kommer teaser på med den tredje en gang snart. Ja, jamen hvis folk gerne vil i kontakt med dig, Jette, hvor kan de så gøre det hen? Jamen det kan de gøre både på Facebook og Instagram. Der har jeg både mine forfatterprofiler. Ja, og det er så bare dit navn der? Det er bare mit helt almindelige navn, ja. Yes, Jette Kjær Petersen, yes. Super. Jamen, så skal du bare have tusind tak for en hyggelig snak, Jette. Det har jeg altid en fornøjelse at sludre med dig. Jamen, i lige måde. Ja, og så her som det allersidste, har du så en anbefaling til en anden bog eller en forfatter? Jamen, jeg synes jo altid, det er lidt svært at sige en præcis forfatter til, at der er så mange gode bøger derude, så jeg vil simpelthen lave et shout-out til Dansk Fantasy, som er et rimelig stort community, kan man sige, med danske forfattere, som skriver inden for de fantastiske genrer. Ja, der er rigtig, rigtig mange gode danske forfattere der. Og det har aldrig været mere relevant at læse på dansk. Nej, lige præcis. Og der er jo bare noget for alle. Der er jo både til børn og teenager og voksne også, hvis det er jo. 100%, ja. Det var Forfatter versus Redaktør med Malene Lunds Daugaard. Husk at give os en god anmeldelse, hvis du kunne lide at lytte med. Og se frem til næste udsendelse, hvor jeg sætter mig ned med endnu en forfatter, og vi snakker om alt mellem himmel og udgivelse. Vi holder os på sådan en teaser-niveau. Men at vi i bund og grund gerne må snakke om de forskellige dele, men vi lader være med, at du ved. Ja, og grave helt ned i det. Der er ved det. Ja, fordi jeg har også hørt, jeg begyndte at lytte til Brandon Sandersons, 2025, eller 2025, podcast om skrivning og ting og sager. Og han snakker faktisk om, at det paradoksale i spoilers er, at selvom folk siger, at de ikke kan lide dem, så er det faktisk ofte spoilers, der får folk til at samle en bog op og læse den. Fordi så ved de mere om, hvad der foregår, og at de vil være interesserede i at læse den. Ja, det er jo egentlig interessant nok. Så. Ja, det er vildt nok, fordi man skulle jo tro, at folk gerne ville gå ind til det så blankt som muligt, uden at vide noget overhovedet.